Knaldeballon, nærkampshandske, pikhylster. Ja, kært barn har mange navne, når vi taler om kondomet. Gummi er her, der og alle vegne. Stilles man spørgsmålet, har du gummi, er det dog en ganske særlig type gummi, der hentydes til. I Danmark bruger vi kondomer. Mange kondomer. Hvert år køber danskerne ca. 20 millioner af slagsen. Men hvordan har vi det egentlig med at købe dem? Det er jo ikke noget, det er pinligt, vel? Fordi det er lige så vigtigt som at bruge solcreme. Det er jo noget, man bruger, altså. Det er jo sådan en brugsting, ikke? Og det skulle ikke genere mig, eller have nogen pinlig indflydelse for mig at gå ind og købe sådan en pakke der. Det skulle det ikke. Men det ved jeg ikke. Det er vel altid lidt specielt at stå over for et fremmed menneske i en butik og sige, at jeg skal have nogle kondomer. Ja. Fordi at alle er jo godt klar over, hvordan man skal bruge dem til, ikke? Så... Men selvom der sælges mange kondomer, dyrkes der årligt samleje 80 millioner gange uden kondom. Og vælger man kondomet fra, kan det få konsekvenser. Efter et ubeskyttet samleje på Roskilde Festival fik Emil Kjær Hansen en uventet sygdom. Det gjorde ondt, og det var sindssygt skræmmende. Og der går en halv time, og så føler jeg, at jeg skal tisse igen. Og så går jeg ud, og jeg prøver at presse noget ud, men jeg har ikke rigtig noget i blæren, og jeg synes også, det er mærkeligt, at jeg skal tisse. Og så drypper det ud. Det er ikke sådan i voldsomme mængder, men der kommer bare knaldrødt blod ud fra min pik. Der er ikke nogen, der helt ved, hvad jeg skal gøre. Der er jo ikke nogen læge på den lille ø der. Jeg siger til dem, at jeg lige har været ude og pisse blod, og jeg tager det sådan lidt med et skævt smil, fordi og lige pludselig er de lidt mere interesserede i mig, fordi jeg bløder ud af pikken. Og jeg fik så taget undersøgelser senere, og det var sådan en tarmbakterie. Jeg havde ikke dyrket analsex, men jeg havde dyrket noget sex uden kondom. Det er sådan, jeg har fået det. Blærebetændelse. Infektion i urinblæren, der typisk giver vandladningsgener og ildelugtende grumset urin. De første kondomer blev fremstillet af vævet stof, men var ikke særlig effektive. Senere var det tarme fra får og andre dyr. I dag består kondomet af et tyndt lag gummi. Jeg tager til Norge, Nord-Norge, op på en lille ø, hvor jeg skal mødes med en norsk pige, som jeg var sammen med på min tur til Indien, hvor jeg var før Roskilde. Og så efter en absurd aften, hvor jeg ender med at servere til hendes stedfars 60-års fødselsdag, hvor jeg troede, jeg egentlig var inviteret. Jeg har haft klamydia 2 gange før i mit liv, men knap så dramatisk. Der husker jeg bare, at jeg er blevet tjekket for god ordens skyld. Klamydia er en af de mest udbredte kønssygdomme i Danmark. Hvert år smittes omkring 30.000 danskere. Især de unge i alderen 18-24 år er i farezonen. Klamydia. Seksuelt overførbar sygdom, som skyldes visse undertyper af den lille bakterie Chlamydia trachomatis. Hos mænd ses urinrørsbetændelse med svie og smerter ved vandladning. I forbindelse med Sundhedsstyrelsens kampagne Kun med kondom blev der for nylig afholdt et arrangement på Café Kaffegal i Aarhus. Her satte sang og stand-up fokus på, at unge skal huske kondomet i sengen. Total absence of grace, your reluctant voice saying you decide your own fate. But I will rubber bands around my soul. They keep me from crawling. And these rubber bands around my soul. They keep me from. Nej, det er bare fordi kan du fortælle? Må jeg spørge dig, er du nogensinde sådan blevet dækslappet på kinden? Nej. Jeg vil bare sige, husk at bruge kondom, fordi sådan en klamydia, det giver sådan en forfærdelig kløen. Så ved du det. Hvis det var mig, der havde været din situation, så havde jeg kraftedeme klappet ham derinde. Men jeg kan jo godt slå dig, hvis det er det, du har brug for. Men behold du hende ikke, så beholder din mor. Hun har sådan en pæn knallert nemlig, så. Husk nu for fanden det kondom, fordi at der er jo rigtig mange unge, som er nødt til at gå til lægen for at få taget en prøve for det ene og det andet. Og altså, det er jo nogle alvorlige sygdomme, og nogle af det er jo faktisk også livsfarlige. I og med, at vi hører en komiker, så får en lidt mere humoristisk vinkel ind på, så det ikke bare bliver alvor det hele.
og mine børn kommer til mig og spørger, far, må vi godt se porno? Selvfølgelig må I det. I skal lige starte en børneporno, okay? Det var alt for mig. Tak skal I have. Selvom kampagnen har fokus på kønssygdomme, er der andre forskelle ved at have samleje med eller uden kondom. Altså, vi kommunikerer jo både med ord og med sperm, men jo altså også med alle mulige stoffer, hormoner og ting og sager i slimhinderne. Og den kommunikation bliver jo så stoppet med kondomet. Spørger man aarhusianerne, er der delte meninger om oplevelsen ved at bruge kondom. Jamen, det synes jeg, der er. Altså, det er der jo i opspillet, kan man sige. Det er lidt mere kedeligt, at man skal afbryde for at sætte kondom på, men sådan er det. Jeg synes ikke, forskellen er så vanvittigt stor, så jeg synes heller ikke på den måde, at det er noget, der skal kompensere for, at man ikke bruger det. Altså, jeg synes lige så fint, man kan bruge det, og jeg synes ikke, at der er en speciel nævneværdig forskel. Jeg synes, det er en erotikdræber. Det er sådan noget, når man er i gang og har et sjov et eller andet, så det hele bliver ligesom stoppet. Uden kondom, så er der kommunikation mellem kroppene. Med kondom, så er der kommunikation mellem vores øjne, mellem det vi siger, mellem vores arme og mellem trykpåvirkninger. Men al den kommunikation med hormoner og ting og sager i slimhinderne, den er der jo så ikke. Og heller ikke den kommunikation, der hedder måske sygdomme i sæden. Ikke? Så jeg kan forestille mig, at for nogle mennesker er det mere trygt, at jeg bliver ikke gravid, jeg bliver ikke syg. Ikke? Hvad frygter mest at få en eller anden sygdom? Og der er selvfølgelig det med kønssygdomme, det er en ubehagelig ting. Jeg ved ikke rigtig, hvad den anden slipper rundt på, eller hvad man for den sags skyld selv slipper rundt på, måske hvis ikke, at man er klar over det. Så, Og netop smittefaren ved samleje kan Emil Kjær Hansen nikke genkendende til. Og så vi fik så ikke lov til at tage speedbåden over til fastlandet, fordi at det stormede, så jeg skulle med en færge over til den norske vagtlæge, og han havde antibiotika. Han gættede sig vist lidt frem til, hvad det var, og det var så det medicin, jeg havde brug for. Og så går det egentlig over næste dag. Det sviger lige lidt næste dag, men jeg pisser ikke mere blod, og jeg tager det antibiotika, tror jeg det er. Selvom Emil Kjær Hansen har haft både klamydia og blærebetændelse, kan han ikke afvise, at han vil dyrke ubeskyttet samleje igen. Jeg har ikke nogen kondomer i huset nu. Jeg tror, jeg vil gøre det nu, hvis der kommer en pige forbi. Altså, det... En pakke med 10 kondomer koster i gennemsnit 45 kroner i Danmark og kan fås i apoteker og i de fleste dagligvarebutikker.